Jeg står i Tamanagara Nationalpark i Malaysia. Og det vi skal lave nu, det er ikke et egentligt eksperiment, men snarere en dataindsamling. Fordi her i Tamanagara, der er der en vejrstation. Og den vejrstation, den måler både nedbør, temperatur, luftfugtighed og vindstyrke. Og det er så heldigt, at det her data, det bliver sendt til forskellige meteorologiske institutter, så I lige nu hjemme i Danmark kan se, hvordan vejret er her i Tamanagara. Så opgaven er nu, at I går på nettet, finder ud af, hvordan klimaet er her i regnskoven, og så sammenligner I det med klimaet lige præcis, hvor I er i Danmark. Når I laver den her sammenligning, så skal I huske at forklare den, og det kan I blandt andet gøre ud fra klimazoner og plantebilleder. God fornøjelse med det.